Denne udsendelse er hypnotisk, og derfor bør du kun have opmærksomhed på de ord, jeg siger, og de lyde og frekvenser, som jeg afspiller her. Hvis du har andet, der trækker i din opmærksomhed, så sørg for at lukke af for det nu. Du skal vide, at uanset hvad der sker, kan du komme tilbage og være helt rolig og afslappet. Selv hvis der skulle ske noget, der gør, at du bliver afbrudt under din rejse, vil du nemt kunne komme tilbage og sidde lige her og være godt tilpas. Jeg er bare din guide, der nænsomt hjælper din underbevidsthed i retning af endnu flere ressourcer. Og hvis du normalt ikke er super glad for at være i havet, kan du stadig suge den energi til dig, som havet har. Du vil opleve vandet som varmt og nærende, og vil under hele rejsen kunne trække vejret frit, selvom du forestiller dig at gå på opdagelse under overfladen. Så jeg beder dig om at starte med 2 dybe vejrtrækninger. Og mens du ligger der og bare slapper af, så bed dig om at forestille dig, at du kan skabe et rum for dig. Et rum, hvor du kan være lige præcis den, du er. Med alt det, du kommer med. Og måske kan du begynde at få den her fornemmelse af, at når jeg taler til dig, ja, så er det egentlig noget dybt inde i dig. Jeg taler til og med. Fordi vi er alle en del af det her vidunderlige og uendelige univers. Jeg beder dig om at forestille dig, at du er i nærheden af havet på en sandstrand. Og du kan gå langs kanten. Lige der, hvor sandet er vådt. Men hvor det ikke helt kan nå dine fødder. Forestil dig nu, at du kan gå her langs vandet.
Jeg vil bede dig om at forestille dig, at der er nogen, der har skrevet tallene fra 1 til 10. Lige der i sandet. Og om lidt, der vil jeg tælle. For hvert tal, jeg tæller, kan du bare slappe endnu mere af. Og lad hvert tal blive visket ud af bølgerne. 1, 2, 3, mere og mere afslappet. 4, dybt, dybt afslappet. 5, 6, 7. Bare lad bølgerne vaske tallene væk. 8, 9, 'hele vejen 10. Forestil dig nu, at du kan gå ud i det varme, rolige vand og bare vælte dig bagover og lade vandet tage hele din vægt. Du ved, sådan helt vægtløs. Mens du bare kan glide ind i lydbølgernes brusen og lade vandet og dens helende energi gå helt ind i din kerne, sådan at du kan give slip på alt den stress, din krop har båret på. Bare lad lydens bølger vaske hen over dit sind og din sjæl. Sådan at du bliver helt fri og stress og alle mulige andre spændinger.
Bare forestil dig, at du får skyllet dit sind og dine følelser rene af den kraftfulde energi, der er i havet og bølgerne, som du lytter til lige nu. Kunne være et godt tidspunkt at forestille sig, at når du er klar, kan dykke ned til det, som er under overfladen. Mens du roligt kan trække vejret frit. Og her vil jeg bare bede dig om at give slip og gå på opdagelse, mens du lader vidne gå helt ind.
Jeg vil bede dig om bare at lade bølgerne bære dig lidt rundt. Giv dig selv lov til at suge endnu mere af den energi til dig, som havet har. Og måske kan du i dine tanker lige så stille begynde at bevæge dig ind mod bredden igen. Bare giv dig selv al den tid, du har brug for, sådan at du lige så let og rolig kan komme ind mod bredden igen, sådan at du igen får fast jord under dine fødder, og bare kan lade bølgerne være i baggrunden. Og lige give dig selv lov til at mærke din krop. Mærk afslappetheden i din krop. Og så bare igen have den her strandbredde i tankerne, hvor du kan gå i det våde sand. Og måske kan du mærke fornemmelsen af sandet mellem dine tæer. Den her følelse af bare at være fri, afslappet og glad. Måske kan du mærke vinden og lægge mærke til de lyde, der er på en strand. Og bare have den her oplevelse af, at du ligesom har kunne sende nogle af alle de unødvendige frustrationer og bekymringer med bølgerne ud i vandet, sådan at du kommer tilbage og ligesom er blevet renset. Og om et øjeblik, så vil jeg bede dig om at gøre klar til at komme tilbage. Jeg vil tælle fra 10 og til 1. Og for hver tal jeg tæller, så bed dig om at blive mere og mere nærværende. 10. Langsomt venter til tanken om, at du er på vej tilbage. 9. 8. Giv dig selv lov til at lade alt det stress og jag blive her, og
Vid, at du kan altid komme tilbage til det her sted. At det er et sted, som du har skabt, der er inde i dig. Og det er et sted, som kan hjælpe din krop til at hele indenfra. 8, 7, 6, mere og mere nærværende. 5, 4, er klar til at komme hele vejen tilbage. 3, 2, 1, og værsgo at komme hele vejen tilbage og give dig selv lov til at blive nærværende og komme ud på den her side af virkeligheden,